Mens de alle sammen står sådan stille og roligt rundt omkring, så er der ved at være lige med, så er Maiken klar her til nytår. Og vi er klar til at se Kim her prøve at give den gas. Kom så, Kimmer! Kom nu! Husk at vende den rigtigt! Så. Nej, ikke oven på et batteri! Kim, ikke oven på et batteri, for helvede! Så, nu kører den. Yeah.